Jeg ved faktisk ikke, om jeg har nogle ekstra skud. Det har jeg ikke. Jeg har de skud, der er i dem her. Det burde være fint. Det er jo det, vi er vant til. Ja, ja. Det er bare ikke så mange denne gang. Før jeg havde en hel AK. Nu har jeg 5 skud i en Mosin og... en shotgun med 4 skud. Skal du have det? Ja, ja. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Ja, ja. Fuck mig, mand. Jeg kan ikke engang se prikken på min skærm. Nå. Det er fucking gone. Ligesom jæle, når man kaster den sne. Yep. Nå. Ja, den finder vi sgu ikke. Det finder vi ikke, det der. Det her. Godt spørgsmål. Ja, måske ja. Vand det. Det er lidt i tvivl om, jeg hørte en om bag ved bygningen. Altså modsat side af, hvor vi kom fra. Hvor, og så lutter du videre? Ja, jeg lutter bare videre. Du vil bare lige høre efter. Det er bare så, vi stoppede sådan nogenlunde samtidig. Der ligger en wrench hernede. Hvor han? I der! Det er meget godt til at loot. Fuck, du fløj ned, mand! Det er simpelthen ej, jo. Oh. Det er først længere tilbage, eller? Er der nogen bag os? Ja, min mave er blæk. Der er en mere, der er en mere, der er en mere. Samme sted. Jeg så ham. Ja, hvorhen? Væk ham. Han er død. Sikker? Bare blind med. Sindssygt. Lad os komme ud, mand. Lad os fucking komme ud, mand. Jeg tror ikke, jeg har lukket ham og ham her heroppe i færdigt. Hvad har jeg nu? Ja, men jeg bliver nødt til at smide min AK. Jeg har simpelthen... AK, you say? Jeg får den. Hvem blev pillet? Hanny tager bare til Thailand og køber et nyt hjerte. Præcis, man. De skal blive og... ja, ikke du? Der er ikke noget, man ikke kan gøre med penge. Fuck, du miner, Bastion. Det er også det. Det er det, der er målet, mand. Kan man bare få et nyt hjerte? Nej. Det er gammelt sikkert godt. Hvis du spørger pænt. Men ved at det nej. Målet det er, ved at det være sådan ved at det der uafhængighedsgøl, det der. Så når man går på pension, skal man ikke sidde og tænke på sin pension. Så skal bare være sådan en ekstra beløb, man lige får ind. Heller ikke så svært er det. Nå, altså sådan ved siden af. Ja, altså jeg skal... penge til det. Jeg blev ramt lige i hovedet.
Oj. Min hjelm tankede lidt skud. Se om han er oppe på bakken op mod radio tower. Du bliver nødt til at lægge heal. Fix min arm. Jeg bliver nødt til lige at prøve at loot sniperskaf for at se om jeg kan skyde ham. Okay, det er da godt nok irriterende. Det kommer ikke til at gøre det der.